Ja. Så her. Så. Måden skal jeg gøre det. Det er en kat. Meget, du falder ned. Måden, så sæt dig. Det er meget godt. Hopper den pludselig op på hans hoved. Okay, det kan jeg. Jo, du er det næsten. Det ser vildt ud. Jeg har gerne lidt sød og fint. Vi er så dyr rescuen. Ja, altså. Man kan jo ikke selv komme med, det er sådan lidt problemet med den. Kan man se, her er der en ting her. Og så er der Kom så en lille viser. skal ned. Hov, kan den ikke komme ned? Nej, vi prøver at hjælpe den. Den blev skræmt af en hund, og så løber den derop, og så er den lidt syg for den. Ja. Det er derfor, vi prøver at hjælpe dig. Men Simon, det er jo kun en hånd, du har, hvor den føler sig sikker ved at gå ned på en. Du kan få fat i den i nakken, og så bare løfte den ned. Nå, Og ja. den lige hiver lidt, styrer lidt. Og bider og krasser. Så lige tage den op i nakken. Man må gerne løfte en kat i nakken. Ja, sådan det er også det. Kom Simon, en lille smule højere. Voks lige, der skider du. Ja, nu prøver den også at komme. Ja. Nej, kravler ikke. Nej, vis op for helvede. Simon i knæ i hovedet. Nej, ikke kravl længere op. Så helvede får vi dig aldrig. Ej. Den var kravl. Så spring ned i farmen på lille Jakob. Onkel Jakob. Det tropper ikke derfra. Daddy's got you. Ja, det gør en stykke, eller sådan noget. Det er katte. Det er en kat for helvede. Jeg lover, Peter. Jeg lover. Jeg lover, at du står der. Okay, kom her. Hop, godt, så godt. Det er chance. Daddy got you. Farmen har dig. Nej, ikke kravl længere op. Hvor Simon bare mister incredible. Simon er bare the Superman. Ja, Simon! The Deer Rescue! Woo! Kom så, Simon, hvis den springer ud med kamera, så giver den en udsigt. Simon! Simon, kom så! Du har den næsten! Det er spændende. Ja! Og Simon! Mr. Incredible! Nu kan den bare ikke komme ned igen. Så vil bare... Må da kaste du? Nej, prøv at gå op på det her. Og så må jeg gøre klar til at komme med jakken. What? I'm not taking that cat. Ja, kom så. Maria, jeg har lige sådan en kamera i hånden, ikke? Fint, så. Film. Hvad? Film. Ja. Lad mig lige låne i handsker. Så tag den. Kommer nu, Morten. Jeg tror, det er godt for fast. Hallo, 2 sekunder, guys. Prøv lige at holde fast i den. Lad mig være med. Jamen, vi skal... Jeg har fat i den. Er det fint med den ene, eller skal der så den anden? Nej, den hopper længere. Maria, du har hånden så ikke. Ja. Film med den, ikke? Okay, jeg er klar til at film. Jeg er klar til at grine. Der er jeg det. Ja, Simon. Må bare sætte den videre. Hold den sådan. Ja, men det er lidt svært med at få den pænt dårligt. Okay, har du? Morten, han over skulderen. Nej, det er dumt, Morten. Den skal jo overleve. Altså bare fordi den hænger fast i et træ, og så betyder det, at den ikke overlever. Prøv lige at Giv den videre for helvede. Dyre bliver rig. Okay, så Simon skal prøve at hoppe ned, og så... Ja, hvad fanden vil du have, Simon, skal komme ned, når Morten står i vejen? Han lige drejer 90 grader. Eller bare 45. Morten, prøv at dreje 45 grader til det. Jeg håber kraftigt, at man kan. Du skal noget der for døren. Godt at vide. Ja, Morten, er det ved at holde af? Nej, den sidder bare. Kom lige så. Den sidder bare. Ja, Morten, du er tæt på. Nej, du er nede. Du er nede. Og så er den lever! Woo! Og hvordan er så lige, jeg kommer? Hvad nu, hvis du hopper op i træet? Hjælp mig! Hvad nu, hvis du hopper op i træet igen?
Så er det Så bare lægge det lyden nu, så. Det var en slem omgang. Sæt den væk fra træet. Kan vi finde